Godmorgen Aarhus! Så er det snart ved at være vintertid. Det er tiden, hvor ens brystvorte begynder at klø lidt, og man skal have noget varmere tøj på. Sådan er det hver evig eneste år. Men det er en fantastisk tid for os fiskehandlere også, fordi så begynder vi at gå over en ny sæson inden for fisk. Og det skal I selvfølgelig lære lidt om. I skal vide, hvad skal vi bruge de næste måneder på at spise, der kommer ud fra det gode dejlige hav af. Så derfor den 24. oktober holder vi et foredrag her nede i forretningen kl. 18. Foredraget, det er ganske gratis. Det kommer til at tage en time med lidt spørgsmål efterfølgende. Efter foredraget, så snakker vi lidt og hygger os. Og så selvfølgelig, I skal ikke komme her ned i kulden uden selvfølgelig sørg for at have pelsfrakken på. Vi giver en god omgang hummersup, I kan stå og varme jer på, og et lille glas vin. Så derfor vil vi selvfølgelig gerne vide, hvor mange der kommer, selvom det er ganske gratis. Så ned i kommentarfeltet, skriv lige ja tak, og så antal personer, hvor mange I tænker kommer. Så ses vi hernede den 24.10. til en fantastisk lille hyggestund, hvor vi skal lære lidt om, hvad der kommer af sæsonfisk nu her de næste mange måneder. Ja tak!